Den stammer fra en tv-udsendelse, jeg havde, som hedder Omkring en Flyv. Og i den kontrakt, jeg havde med Danmarks Radio, stod der, at jeg også skulle skrive sådan en jingle. Jeg var ret hurtigt på den, for jeg gik ind og spillede sådan noget, som lød sådan her. Det spillede jeg for udsendelseslederen, og så sagde han, det lyder meget godt. Og så var jeg jo hjem og lavede noget, som mindede om det, jeg havde spillet. Jeg kaldte melodien Omkring en Flyv, fordi det hed udsendelsen. Og jeg havde dengang musikselskab, pladeselskab, og jeg tog en gang om året til New York for at sælge vores danske indspilninger. Jeg havde dengang Nina og Frederik og Bjørn Ingemann og sådan noget, der var godt kendt i USA. Og jeg havde en god ven, der havde et musikselskab, som hedder Atlantic Records. Og det år, hvor jeg havde lavet den her melodi, der kom jeg derovre med min kuffert med de forskellige ting, og spillede den for direktøren derovre. Han var professionel, han skulle ikke høre nummer hele vejen igen, man skulle høre sådan 5-10 sekunder, så kunne han høre, at der var noget sådan, der gik ind og så markerede han. Og jeg spillede for ham hele formiddagen, når vi havde med sådan en spænding, og han sagde hele tiden, at det er ikke noget, det er ikke noget, det er ikke noget. Det synes jeg, han er dårlig samvittighed, fordi han var en god ven af mig. Han sagde, at jeg hørte ikke rigtig noget på USA og sådan noget. Og sagde, har du ikke noget helt andet? Så sagde jeg, også sådan, lige dum melodi, jeg selv har lavet. Så nå, sagde han, så lad os høre den. Og så satte jeg den på, og så hørte han den faktisk hele vejen igennem. Og det var gode ting, sagde han, fordi der var et eller andet, der fængede, sagde han. Den har sådan et eller andet noget sjovt over sig. Og der kan jeg lige fortælle som en indskud bemærkning, at melodien har sådan et ekko på. Og de kunne ikke finde ud af, hvordan vi havde lavet det ekko. Og det virkede, hvor vi, Jørgen Ingemann, var indspændingsleder dengang. Og han havde en ekomaskine, som var i stykker den der benspillede. Så det lykkedes aldrig for dem at få den samme sound. Og det er det, jeg vil sige, når man er altså en speciel sound. Og så sagde han, hvad hedder melodien? Og så sagde han, den hedder Around the Piano. Så kiggede han på mig, som om jeg var fuldkommen idiot, og sagde, at jeg havde ikke kaldt en melodi for Around the Piano. Det er jo ikke en titel på en melodi. Så sagde jeg, men det hedder på det hedder udsendelsen. Og så sagde jeg, hvis vi kan finde på en god titel til den, så vil vi gerne sende den ud herovre, hvor jeg tror, den har en vis chance. Og så sagde han lidt og tænkte sig om, og så sagde han, hvad med at kalde den for The Drunken Penguin? Den fulde penguin. For han synes, den havde sådan noget med slimperne. Og så ringede han op til copyright-kontor, for jeg sagde, jamen jeg er ligeglad med, hvad melodien hedder på. Vi vil lige ændre sig af den grund. Og så sagde han til copyright-kontoret i Washington, at vi vil gerne registrere en melodi med titlen The Drunken Penguin. Så sagde han, dem har vi 9 af i forhold. Så kom han med andre titler. Hele tiden noget med dyr og med farverne. The Yellow Bird og The Pink Elephant og The Blue Flamingo. Han havde sådan forskellige ting med dyr hele tiden. Og mens han sad og fandt på alle de mærkelige titler, som alle sammen var indspillet i forvejen i alle mulige versioner, så læste jeg et engelsk musikblad, som hed Melody Maker, og der var der sådan en slagersband i, sådan en gossip, og manden, der skrev den i slagersband, han kaldte sig for The Alley Cat, altså sådan en gadekat, der går og snuser ting op i gaderne. Så jeg sagde til ham, hvad kaldte den for Alley Cat? Ja, siger han, så det var da en meget god titel. Vi skal have en eller anden historie hængt op omkring det, der hedder en hanger, altså sådan lidt, kunne fortælle en lille sjov historie, når man skal lancere pladen. Så han talte på sine PR-folk og sagde i mig, det her, det er Bent Fabricius Bjerre, han har lavet en melodi, som vi nu har dybt ærlig kan, kan finde på en eller anden god historie at binde op omkring melodien.
Og så kom de tilbage på timer efter, og så havde de ødelagt mit navn. Det havde skåret Fabricius Bjerre og kaldte mig for Bent Fabric. Og de sagde, at folk kan jo ikke sige det lange navn. Men det betyder noget helt åndsvært på engelsk. De har ikke dog oversat, at det bøjede stof. Bent Fabric. Så når de her DJ's skulle spille pladen, så svælger jeg sig, så kommer de, der bøjede stof. Og med danske hyggemelodi. Og så fortalte de videre, at jeg kom fra H.C. Andersens fædreland, og jeg havde to katte hjemme, som hed Tim og Tom, og så de der to små katte, jeg havde skrevet melodien. Og der var sådan en længere historie, som er rørende historie, med mine to små katte, den ene var hvid og sort, den anden var sort og hvid. Den historie skulle jeg så lære af uden ad, og kom tilbage et par måneder efter, når pladen var færdig til at blive released. Jeg kom tilbage, og jeg lærte historien, og rejste rundt på tv-stationen, jo radiostationen, og fortalte den her rørende historie om mine små katte derhjemme, og hos andre, hvad jeg ellers kunne finde på. Den gik lige ind hos amerikanerne, og det kulminerede med, at jeg skulle åbne en katteudstilling. Det foregik på toppen af Empire State, hvor de havde nogle selskabslokaler, som var cirka 10 gange det her rum. Og der kom 600-700 amerikanske damer, når de er værst, og skulle se. Og kom deres katte pyntet med blå og lyserøde sløjfer i små kurve. Og til tonerne af alle katte skulle jeg så klippe den røde snor over, og jeg klæder udstillingen på åben. Det var det største øjeblik i min karriere. Det er mange år siden, og en gang imellem, så søger jeg jo trøst for min høje alder. Og det gør jeg blandt andet, at vi får nye at høre en historie, som gav mig trøst, og som sikkert også vil give trøst til mange her i aften. Det var nemlig en sandfærdig historie om forrige århundredes helt store musiker, som hed Pablo Casal. Han var cellist, fremragende cellist, stor musiker, kom fra Spanien. Og udover det, han var en stor musiker, så var det specielle ved ham, at jo ældre han blev, jo yngre blev hans koner. Ja. Så jeg lyttede. Og da han var så op i 90'erne, blev jeg gift med en ung dame på bare 20 år. Og i den anledning blev han interviewet til BBC. Og intervieweren spurgte han, Mr. Casal, han sagde, hedder han, considering the difference in age, do you ever think about death? Ja, sagde han, I think about death every month, every week, every day, every hour of the day, every minute of the day, I think about death all the